Programmet er sponsoreret af Max. Programmet præsenteres af Pekas nye kartofler. Krydret og klar til tilberedning. Programmet er sponsoreret af Max. Programmet præsenteres af Pekas nye kartofler. Krydret og klar til tilberedning. Flipping houses put us in the spotlight. So you like the look? I like the look. Okay. Programmet er sponsoreret af Max. Programmet præsenteres af Telia. En del af Nordlys. Spar det rigtige sted. I 365 Discount får du pålæg til en 10'er og flere varianter Kobærbrød til 12 kroner. 365 Discount. Det rigtige sted at spare. Kinder Surprise. Så dejligt at se den happy. I Superbrugsen og Kvickly får du 1 kilo cheeseskyr til 20 kroner. Eller flere varianter pålæg fra den grønne slagter til 10. Du får også en pakke knorrsauce til 10 kroner. Superbrugsen og Kvickly. En bid bedre hver dag. Der var engang en digter, hvis eventyr aldrig blev glemt. I år er det 150 år siden H.C. Andersen gik bort, men hans historie lever videre. For at ære Danmarks største forfatter, har Mønthuset skabt en fortryllende medalje med hans portræt. Den kan blive din helt gratis. Du betaler kun portoen. Ring på 77 30 20 10 eller besøg monthuset.dk/H.C. Andersen. Det her ligner en Oreo Original, og det er en Oreo Original. Men med en ny og bedre opskrift med endnu mere kakao. Den lækreste Oreo nogensinde. Bid en cookie firkantet, scan den og vind fantastiske Oreo og Minecraft Movie-præmier. SAS store udsalg er startet. Oplev verden for kun 499. Bestil senest 31. marts på SAS.dk. Har du set Skechers populære Glidestep? Nu fås det velkendte design også som hands-free Skechers slip-ins. Skechers Glidestep giver dig både komfort, god stil og nu også den nemme og praktiske slip-ins-teknologi. Helt uden at bøje dig ned eller røre ved skoene. Find din nærmeste Skechers-forhandler på Skechers.dk. Beskyt din hund mod flåter og lopper i 30 dage med Front Pro. Den velsmagende og bløde tyggetablet. Brug Front Pro tyggetabletter, når intet skal komme imellem jer. Fås på apoteket i håndkøb. Okay, alle sammen. Så er der frokost. Muddermaske. Gratis mobilabonnement. Lige nu får du mobilabonnement hos Lebara helt gratis i 6 måneder. Derefter kun 19 kroner. Lebara. 6 måneder gratis. Bestil nu. Velkommen til Fame, den ikoniske power musical fra 80'erne. Oplev Danmarks nye musicalstjerne Anna Munk side om side med danselæreren Silas Holst. Alle vil være en stjerne, ingen vil give op. Det er sved, tårer, drømme og talent, og det eneste, der tæller, er at blive den bedste. Det bliver en aften, du ikke glemmer. Køb din billet nu. Når trangen melder sig. Lindre Nicorette sugetabletter hurtigt ryge og nikotintrang. Med en frisk smag og klinisk dokumenteret effekt. Bliv røg- og nikotinfri med Nicorette. Vågn op til lyden af sprøde havrefras. Rige på fibre og fuldkorn. Stort tillykke til Visabro, som kan fejre 15 års fødselsdag i Danmark. Visabro er ikke bare mit foretrukne kosttilskud, det er også et af Danmarks mest solgte. Og det skal fejres. Derfor har Visabro et helt særligt fødselsdagstilbud.
Du får første pakke til kun 99 kroner. Og som altid bliver det sendt direkte hjem til dig, og der er selvfølgelig fri fragt. Tilbuddet gælder kun i en begrænset periode, så skynd dig ind på vitapro.dk. Min lille søster kan nogle gange være til besvær. Men hun er faktisk helt okay. Milk Slice lød som et kram. Well, you're in the big leagues now. How was your vacations there? Oh, I needed one. With your 10% loyalty program discount, that's 1,800 kroner for the night. Not bad. 1,200 kroner for the night. Hold up. How? It's easy when you know where to look. Trivago sammenligner hotelpriser fra hundredvis af sider, så du kan spare op til 40%. Trivago is my secret tactic. Hotel Trivago. Så holder Philips & Wine fødselsdag med mere end 300 vin til de skarpeste priser. Her finder du Danmarks bedst sælgende hvidvin Pinot Grigio til 49, Brunello til 119, en testvindende Bourgogne til 149, en fantastisk Barolo til kun 109 og kvalitetsprosecco fra Sonin til kun 59. Du finder det hele på philipsandwine.com, Danmarks største online vinhandel. Reklamen skal sige, musik eller lynhurtig fiberforbindelse med indbygget sikkerhed og næste generations wifi, der dækker hele hjem. Kan du sige det? Nej. Okay. Det er mange informationer at skulle sige i en film, synes jeg. Det er fordi, du vil kun lave én film, så derfor har jeg presset alle budskaberne ind i én film. Ja, men så vil jeg gerne lave flere film alligevel. Du vil gerne lave flere film? Lad os gøre det. Fedt. Hvad hvis vi siger hurtigere end lysets hastighed? Men... Så vil man kunne rejse i tid. Ja, men det kan du ikke. Du kan ikke bruge UC's fiberforbindelse til at rejse i tiden, så den reklame kan vi ikke lave. Det er du med på, ikke? Få lynhurtigt fiber og næste generation wifi. Hør mere i din UC-butik eller på UC.dk. Når du bare vil have en god pris, så bør du tage i Skovsen og få en Electrolux opvaskemaskine til kun 2.499. Du sparer 4.500. Skovsen. Råd til det rigtige. Når du rejser på en god måde, kan din billet bringe dig mere end blot til din destination. Den kan give dig nye minder, som du kan dele. Når du rejser, rejs på en god måde. Du har mistet dit job. Dine penge bliver skyllet ud. Sig farvel til alt du har, og goddag til Spotbar. Du kan sælge din seng og tv og familiebil. Du bliver nok ribbet for alt. Og endnu mere til. Ring til Krifa, før dine tanker bliver for dramatiske. Få dagpenge og hurtig hjælp til jobsøgning. Skift nu og spar op til 5.000 kroner om året. Tid til nye solbriller. Måske med styrke. Og hvad med et par almindelige briller samtidig? Hvad er din 2-for-1-kombination? Få det hele nu for kun 195 kroner, og du får også en gratis synstest med sundhedstjek hos Louis Nielsen. Alt godt starter i køkkenet. Og godt begyndt er halvt fuldendt. Så bare gå agurk